Sie haben die Gebühr gekauft und sie leer. Haben der haben gemischt. Ja, das Schau gesagt.
Ja, der er masser af kreative ting i påsken, man kan give sig til. Ja, nu kan vi jo ikke komme nogen på grund af de her coronatider. Ja, coronakrisetider. Vores lille coronakanin her.
Vi ska hälla i den här. Så går vi. Så går vi i gang med at lave vores lille. Påskanin her. Han er ikke bare sød, hvor stille kniven. Så vores påskekanin. Synes du, den skal gå næsten i? En for stor næse. Jeg kan jo næse det. Så kan vi lave vores. Mask. Nice. Så har vi vores. Nu er der i hvert fald fået næse.
Knække vores næse. Die Weg lang wird. Tag no good. Så har vi vores kanin. Det her er måske ikke det perfekte program, det her. Det er det uperfekte. Ja, det er der ingen, der lægger mærke til. Uperfekte. Måske en stor tand. Måske en lidt stor tænd. Thank you.
se, det ligner en tand. Ja, det er uperfekt. Det er det uperfekte på kraften her. Det er uperfekte. Man kan da godt se, at det ligner en tand. Måske skal jeg... Jeg håber, at den er... Hånden er for tyk. Og nu er flækket et hår, Lars. Nu skal han lige nogle store foretænder. Ja, det er en hestefigur, men... Sådan sker det nogle gange. Det her er også uperfekt. Altså, det skal ikke komme alt perfekt, perfekt, perfekt. Verden, den er også uperfekt. Man ser det bare aldrig. For folk, de vil kun have det perfekte, perfekte, perfekte. Alt sådan skal være dans på beruser, men sådan er virkeligheden slet ikke. Dans på beruser. Sådan er virkeligheden slet ikke. Man tager jo aldrig kun forsiden af medaljen. Man tager jo aldrig bagsiden. Altså, man tager jo kun den der. Men der er slet ingen, der tænker på bagsiden af medaljen. Og det må vi altså have gjort noget ved.
Men han hedder Cute, og han er også så sød. Så kan vi lige... Ja, så kan vi da lige male hans ører røde. Det var alt. Husk at abonnere. Husk at... Ja, husk lige at gå ind på vores kanal. Så vil vi blive super glade, for nu har Lina her fået en legekammerat. Og husk lige at holde afstand i disse coronatider. Man må ikke nys, man må ikke kigge.